Nu vil vi snakke øh, lidt om vejstøj og gå, gå lidt mere i detaljer omkring vejstøj. Og, og støj er et, et fænomen, som øh, man kan sige, støj er uønsket lyd. Og, og, og det, er, det er en subjektiv oplevelse af, hvornår man oplever noget som støj. Der er nogen, der kører motorcykel, som kører på en, øh, en italiensk motorcykel, de synes, det lyder så rigtig godt. Og så er der nogen, der bor ved siden af vejen, hvor motorcyklen kører, de synes, at det er en forfærdelig støj. Så det er en subjektiv oplevelse. Men man har lavet nogle statistiske undersøgelser, som siger noget om, hvornår en, en vis del af befolkningen føler sig stærkt generet af støj. Og den graf, som er her, den, den viser lidt om, hvor meget støj der skal være, før at en anden del af befolkningen føler sig belastet af støj. Og det, man kan se på den, den, den nederste graf her, det er, at at øh, ved 58 dB, som er cirka her, hvor den røde prik er, der, der er det sådan cirka en, en, 7-8 procent, som føler sig stærkt belastet af støj, hvis de bor i nærheden af en, en bygade. Men hvis de til gengæld bor i nærheden af en motorvej, så vil man se, at, at ved den samme støjbelastning, så er det øh, mere end 20 procent, som føler sig stærkt belastet af, af støjen fra motorvejen. Så motorvejsstøj er, er mere, øh, statistisk set mere belastende end øh, en støj for andre veje, andre typer af veje. Der er nogle vejledende grænseværdier for, hvornår man betragter en bolig som støjbelastet, og, og for den sags skyld også et rekreativt område. Og de ligger i Danmark på 58 dBA, altså 58 dB, som er vægtet med særlig vægt på nattens støj. Og, tilsvarende for rekreative område i byer, er det også 58 dB. mens at rekreative område i åbent land, der er den vejledende støjgrænse kun 53 dB, altså noget lavere. og så inde i erhverv forventer man, at man kan tåle mere støj, uden at det er et problem. I området her, der er, der er udpeget en række friluftsområder, som, som stærlige støjfølsomme friluftsområder. De er udpeget i kommuneplanen, og de kan ses på kortet her. Der er ikke nogen faste regler for, hvor meget støj man kan acceptere i sådan nogle, nogle, nogle rekreative områder, men der er forskellige internationale papirer om det og notater, som siger, at man nok skal tilstræbe maks. 45-50 dB støj i, i sådan et rekreativt område. Og helt særligt så er det det orange område heroppe i Randbølhedet, som er, direkte udpeget i, i kommuneplanen som et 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 stille område og det er ikke det er ikke totalt stille i dag men det er selvfølgelig en tilstrækkelse på at det skal holdes så stille som muligt så det er også noget som skal være i fokus støj er svært at, at beskrive og håndtere hvad for er hvor meget hvor meget er 63 dB støj vi har prøvet på på projektets hjemmeside at lave nogle lytteeksempler, hvor hvor man har målt støjen og beregnet støjen øh, i, en, i nogle punkter i forskellige afstande fra vejen. Og det er faktisk ned fra, fra Værstområdet, som er blevet brugt som eksempel her. Og der, hvis man går ind på hjemmesiden, øh, så vil man kunne høre, hvordan, støje, hvordan motorvejen vil lyde i 200 meters afstand, 450 meters afstand og, og 1000 meters afstand. Og så vil man kunne klikke modvind og medvind fra. Og der vil man kunne se, at der er kæmpe forskel på støjen. Det er meget forskelligt fra fra øh, afhængig af situation. Og det er derfor, at, at det, det giver mest mening, er sådan set at beregne støjen med en, med en, en anerkendt beregningsmodel, så at man kan sammenligne på kryds og tværs mellem projekter. Øh, og, og det er det, som også er beskrevet på, på hjemmesiden. Der ligger øh, nogle støjkort, som, som jeg har et eksempel på her, hvor, hvor man kan gå ind øh, i støjarealkortet, så kan man taster sin adresse ind, her vi skrevet en adresse heroppe, og så bliver det markeret på kortet, og så vil man kunne se, hvordan den ejendom er belastet i forhold til, øh, til, til vejstøj. Og man vil også som en, en facilitet kunne, kunne måle afstanden fra, fra vejprojekter hen til ejendommen. Og det kan man så fra alle forskellige løsninger. Det støjkort er, er, er meget anvendeligt at benytte